Ham her er der en vejledning til, hvordan vi bruger Screencast. Start med at logge ind på ScoleTube og vælg Screencast. Nu kommer det her vindue frem, og I trykker Record. Den stiplede her er det område, som vil optage på jeres skærm. Det skal vi have gjort større, så I vælger hernede Full Screen og trykker på den røde optag-knap i venstre side. Nu vil optagelsen gå i gang, og I er nu klar til at lave jeres vejledning. Når I er færdige med jeres vejledning, går I herop i højre hjørne og trykker Pause Recorder. Og trykker Done. Giver den et navn. Trykker Upload to skoletube.dk. Giver den en titel. En lille beskrivelse. Under tag skriv medie. Og vælge offentlig. Og udgive medie på ScoleTube. Efter et par minutter er jeres film nu klar til at blive vist på ScoleTube, og I kan derfra lægge den ind på bloggen. God fornøjelse.